Vi er i lufthavnen nu, guys. Vi er i lufthavnen, og vi står i kø. Vi står i kø til at tjekke ind. Ja. Vi skal til Filippinerne først. Manila, ja. Og så er vi stop, og så skal vi til Indonesien. Yes. Vi er lige kommet til lufthavnen. Nu skal vi hente vores kuffer, og så skal vi til vores hotel. Eller hostel, og så skal vi sove, fordi klokken er mange. Nu filmer jeg. Godmorgen, guys. Vi er vågnet første dag på Bali. Det er den 18. Og vi er med for morgenmad. Vi har fået sådan en box med sådan nogle nudler. Og vi har fået en snake fruit, som vi skal teste. I dag skal vi lave noget. Vi har fri. Okay guys, snake taste test. Skål. Det kunne Anne ikke. Du skal lige spise det noget mere og tænke på, at det smager ananas, så smager det fint. Det smager ananas, men konsistensen fucker sygt meget med mig. Tænk på, at det er en ananas, der ikke er moden. Den er sådan helt tør. Ja, det smager okay, men sådan hele min mund er tør nu. Ja, ikke det. Hele min mund er tør nu. Ja. Så slemt er det ikke. Jo, det er det. Tja. Værsgo. Jeg vil ikke have den her. Nogen, der vil have mine de her små nogle. Den får altså kun sådan 3 ud af 10. 3 ud af 10, men det er fordi den smager fint. Den smager okay. Konsistensen er bare sygt. Skal ikke bede om... Hej guys. Det er den 19. september, og vi har første dag på valg. Vi skal til butik i dag. Vi skal lave stof. Eller malestof. Det er spændende. Vi er på vej til balinesisk håndværk, og jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal lave. Jeg har hørt det noget med voks, eller et eller andet, sådan noget tryk, eller sådan noget. Men det bliver fucking griner. Ej, det bliver så hyggeligt. Jeg glæder mig sindssygt meget. Er vi klar, Frey J? Vi er fucking klar. Let's go. Skal du sige, du godt vil noget? Det er sindssygt svært, det her, vennerne. Jeg kan ikke fordrage det her. Jeg føler også, det skæve, det bliver kamera. Det siger jeg også. Der er fettuccine, spaghetti, og så er der Okay, status er, at jeg er sur. Jeg er utilfreds med, hvordan den her blev. Men det okay, sådan er det bare. Den er grim. Må det silke så bare også.
meget sur. Jeg har lavet en. Hvad fanden er din tegning? Du skal ikke kigge på den. Thank you so much. Thank you. Vis. Den har lige 2 sekunder tilbage her. Er den ved at dø? Ja. Du stresser den mig lidt. Fireman. Det er den... Hvad dato er det i dag? Det er den 20. Det er Nikos fødselsdag. Og det regner for den meget. Og vi skal til madlavningskursus. Do you have Skal vi lige lave taste test for the camera? Do you have king ginger? This is king ginger. Vi skal ikke smage. Okay, så vi mangler lige at forklare lidt om, hvad for noget mad det er, vi laver. Så det vil vi bare lige gøre nu med vores hjælper. Yes. Vi lavede nogle satayspyd med noget peanut sauce. Jeg har lavet noget curry med noget bum bali. Og så lavede vi noget tun bagt i nogle bananblade. Og noget mikoreng. Og så til dessert lavede vi nogle karamelliserede bananer. Det var mega lækkert. Det var super. Handjan er i gang. Hvad laver I? Vi laver peanut sauce. Peanut sauce. Peanut sauce. Silke, har du nogen kommentarer til, at pinden er større end dig? Næsten, kun næsten. You number 5. Yeah, number 5. And Eka, good. Yeah. 20. Skal vi på markedet? And then combine with sugar. With the sugar. Table in the bottom. Hvor er vi på vej hen, skal? Vi skal til sølvlav. Vi er ude at gå. Vi har kørt bus. Vi skal lige gå 300 meter. Og så skal vi gå over til det der sølvlavningsnåde. Det kan vi sgu godt. Tak. Ægte fedt det her. Nice. Må jeg se, hvad du laver? Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Du kan vise det. Ja, vis det. Mor. Så mor. Jeg prøver at lave noget, det går ikke så godt. Men jeg prøver, og det bliver, hvad det bliver. Fordi jeg har ødelagt den anden. Nå ja, du har sådan noget. Jeg har ødelagt nu, så det bliver, som det Trust the bliver. process. Det er nødt til at blive til noget, kan man sige. Ja, det bliver til et eller andet. Hvad det bliver til. Yes, my friend. He live here. He live longer. It's okay. He's from Canada. Okay. Harder. Stop. Oh, okay. You do, yeah? Oversat den sidste. Fordi de som regel stopper. Yeah. Det tror jeg. Til woodcarving nu, og det er den 22. september. Bliver vi flotte? Ikke så ikke lære. Og jeg tænker altså. Vi får alle sammen den samme. Hvad tænker du? Den kommer bare ikke. Tilbage. Så stæk.
Hey Hanna, jeg er blevet færdig med båden. Rindik. Okay, det kan jeg ikke lave. Nu er det lige meget. Hvorfor bruge det værktøj, man har fået givet? Ja, Det er også bare helt... Vi er i et med træet. Det er Torben Fisk. Torben? Nej. Jo. Nej. Jo. Torben? Flemming. Flemsedrengen derovre. Flemsedrengen, han er helt klart, de er jo tvillinger, men Flemsedrengen, han er helt klart ældst. Han ældst. Fordi han bliver færdig først. Ja. Så blev vi flyttet, Silke. In the shadow we go. Nej, det forstår du ikke. Skygge vi går. Flemming er en presset mand. Det er Torbens hus. Silke, hvad er status på Torben? Jeg er godt på vej til at få fisk. Men det kræver lige, at ham der lige hjælper mig. Ja, for det går ikke særlig godt. Imagine at få hjælp til sin fisk. Jeg skal have max. Hvad laver du nu, Silke? Jeg laver bølger. Eller jeg ved ikke, hvad det er. Striber. Nej, Se min hovedtræn. Ej, det er flot. Jo, tak. Nej, hvor er du god. Jeg har også bare lige skåret mig 3 gange, men det er okay. Men den er sindssygt flot. Den hopper lidt væk fra dig. Hvad synes du? Sådan vasker man hænder i Indonesien, hvis jeg skulle være i tvivl. Tak. Jeg er så træt af at have sådan en nasty hænder. Nu har vi været til woodcarving, eller vi er næsten ved at være færdige. Det er min. En lille blomst. Silke har lavet en fisk. Jeg kan se Silkes fisk herovre. Silkes fisk. Den blev så fin. Men hun vil gerne have bakken af, så det ved jeg ikke, om hun får om lidt. Fordi han har fået bakken af sin nu, så det kan være, at Silke får bakken af sin om lidt.